Her YouTube live med niveauet 7.6 Jeg tog rigtig mange testoptagelser inden jeg lavede den. Der var noget med at lægge så lækker det. Nu er det nok det eller den her episode tager jeg alene i Pixman ja, der er en ikke på Forms med ekstremisme ved i episode 5 eller 4, der får vi en gæstestjerne. Vi vil ikke afsløre noget, og vi kan sige, at han er god til noget. Det vil jeg sige, at det er sådan noget. Det er lidt træt, ja. Og så spiller jeg Minecraft, men fordi jeg er sikker på, så bliver der stadig noget, når jeg spiller Minecraft. Ja, men jeg spiller i en sjov server, jeg kan lige komme lidt på talen. Helt mange server, jeg kan lidt kæmpe. Jeg tror, at shoppen her, den bliver ikke købt, men overhovedet. Det vil jeg sige, vi vil selv finde til. Jeg spiller på en anden server, men den jeg på sidste, så er lige hvad ja, ellers, ja. Vi havde ikke så meget lige i den ene der, så det var blevet lidt svært. Men ja, vi prøver på en anden server. Jeg køber kun, hvis det er nødvendigt. Jeg køber lige lidt fisk. Kom der. Nu tager jeg bare lidt væk. Jeg vil ikke sige det. Lækkert meget. Ja, jeg elsker Minecraft. Jeg spiller det meget. Ja. I morgen der laver jeg ikke video, fordi jeg skal til en uvenner. Det er min. Vi spiller også Minecraft. Der er mange, der spiller Minecraft. Jeg kan også sige. Ja, jeg er jo episode 2. Og det er episode 5. Det er for bedste. Men jeg ser ikke så meget på. Det var fordi jeg synes, det er svært rigtig. Man kan lære det her med. Det er godt sige det. Nå, jeg skal se en skin. Jeg tror bare, jeg var ja. Virkelig. Au. Jeg må få på det. Ja. Jeg tror, det er sådan meget. Og men jeg vidste, hun kommer i de fleste. Der er nogen, som jeg tager i, når jeg spiller.
som annars blir allt under spel. Saya episode 1 at magte-chiba jeg at i den server hvis du den der altså god det gør også bedst for noget hvorfor jeg ser jeg nu går jeg den søge det cover det var helt vildt så analyse Cappuccinos tratando de buscar no fun. It's not so much fun. And talking, yeah, before the get off, then peace. You can be not infected. That's interesting. And so this is the last one. Never, but never never. What I know about it. Yeah, my book so much fun. School to lunch.
But it's good to describe it. This is